Hej, nu vil jeg gerne vise en stjernevammel med 10 gram krudt i. Den er fra hjem- og fængselstiden. Ja, og så skal vi prøve et Nevada-bomberør for Grand Cru XO. Ja, fra Nyborg. Ja, og så nu specielt lige til mig. Sådan en her fra Aldi. Den store raket fra Aldi. Og der er 30 gram krudt i den der. Ja, meget godt. Og til sidst har vi et 16 skuds batteri fra Grand Cru XO med Fyrværkeri Classico. Jeg bare stille på græsplænen. Det er der bare her. Så tager jeg lige lidt længere. Længere.